Flyt hjem til Jylland, mor. Der er ikke plads til dig her. Ordene hang i luften, skarpe og kolde som isflager i den opvarmede opgang i Ørestad, selvom klokken for længst havde passeret midnat. Hanne Nielsen stod som fastfrosset. Hendes fingre, mærket af årtiers hårdt arbejde, klemte krampagtigt om håndtaget på den slidte, gamle kuffert. Hendes blik var låst fast på ryggen af den unge mand, hun havde elsket og opfostret i 18 lange år. Kasper vendte sig ikke om. Han stirrede stadig ned på de polerede, grå fliser, som om de indeholdt svaret på universets gåder. Hans stemme var knap en hvisken, som frygtede han, at naboerne skulle høre hans skam. Jeg har bestilt en taxa til dig. Den venter nede foran. Du kan tage den til hovedbanegården og tage det første tog hjem. Det er for sent, til jeg kan følge dig derned. Hanne sagde ingenting. Hun stod bare der, en tavs statue af sorg, og kiggede på den dør, der stadig stod på klem. Indefra kunne hun høre de slæbende lyde af hjemmesko mod parketgulvet. Det var Cecilie, hendes svigerdatter, højgravid og tydeligvis irriteret. Kasper, skat, kan du ikke få din mor til at gå? Det er altså midt om natten. Folk kigger, hvis hun bliver stående derude. Cecilies stemme var blottet for enhver form for respekt, som om Hanne var en ubelejlig dør-til-dør-sælger, man bare skulle af med hurtigst muligt. Kasper sendte et hurtigt, nervøst blik ind i lejligheden og vendte sig så mod sin mor igen, hans stemme nu endnu mere presset. Mor, jeg beder dig. Cecilie er gravid. Hun har brug for sin nattesøvn. Det er virkelig ubelejligt, at du er her. Hanne nikkede langsomt. Ikke en eneste tåre, ikke et eneste bebrejdende ord. Hun strammede blot grebet om kufferten og begyndte sin langsomme, tunge gang mod elevatoren. Kasper så efter hende, men sagde ikke et ord mere. Først da elevatordørene lukkede sig med et blødt suk, lukkede Hanne øjnene og trak vejret dybt. I lommen på sin tynde jakke havde hun ikke en eneste krone. Hendes gamle mobiltelefon var løbet tør for strøm timer tidligere. Og udenfor i Københavns gader var temperaturen faldet til kun 7 grader, en kold, fugtig efterårsnat. Men hvad ingen vidste var, at denne spinkle, trætte kvinde, som hendes snobbede svigerdatter hånligt kaldte bondekonen fra Jylland, rådede over en formue på mere end 500 millioner kroner. Og hvad ingen kunne have forudset var, at præcis en måned senere ville den samme søn, som netop havde smidt hende på gaden, ligge på knæ foran hende og trylle om en chance, hun allerede havde besluttet sig for aldrig at give ham. 18 år tidligere var Hanne Nielsen ikke Hanne Nielsen. Hun var Sofie Holm, gift med Lars Holm, den karismatiske direktør og grundlægger af det verdenskendte designimperium, Holm Design. De boede i en palævilla i Charlottenlund med udsigt over Øresund, omgivet af tjenestefolk, privatchauffører og et helt hold af assistenter, der tog sig af alt. Deres eneste søn, den 8-årige Frederik, gik på en international privatskole. Han var intelligent, charmerende og kvik, forældrenes stolthed og glæde. Sofies liv dengang var en drøm. Penge var ikke noget, man talte om, det var noget, man havde. Familien var tæt, og fremtiden tegnede sig lys og uendelig. Lige indtil den skæbnesvangre eftermiddag. Lars skulle inspicere en ny fabrik i Jylland og havde taget Frederik med i firmaets privatfly. De skulle efter planen være lettet klokken 5 om eftermiddagen og tilbage i København klokken 8. Men klokken 8 ringede telefonen ikke. Klokken 9 var der stadig larmende tavshed. Klokken 10 begyndte panikken at brede sig i Sofies bryst som en steppebrand. Hun ringede og ringede, men blev kun mødt af en endeløs, monoton ventetone. Klokken 11 kom den ekstra nyhedsudsendelse i fjernsynet. Et mindre privatfly var forulykket under indflyvningen til Roskilde Lufthavn. Flere savnedes. Sofie sank sammen på det dyre, persiske tæppe i stuen. Den nat sov hun ikke. Hun spiste ikke. Hun sad bare med telefonen i et jerngreb og bad til en Gud, hun ikke længere troede på, og med mirakel. 3 dage senere faldt redningsholdet vraget. Lars var omkommet på stedet. Og Frederik, hendes lille 8-årige dreng, lå for evigt begravet under det forvredne metal. Efter begravelsen var Sofie en skygge af sig selv. Den enorme villa føltes pludselig kvælende tom. Hvert et hjørne, hvert et møbel bar på minder om hendes mand og søn. Frederiks skoletaske hang stadig på knæen i entréen. Lars' yndlingslænestol stod tom ved pejsen. Duften af hans aftershave hang stadig svagt i soveværelset.
Hun kunne ikke holde det ud. Familie og venner kom med deres kondolencer, men alle vendte før eller siden tilbage til deres eget liv. Kun Sofie var fanget. Smerten var ikke i tårerne, den var i den uendelige tomhed. Et sort hul, der havde slugt hendes sjæl. En måned efter begravelsen tilkaldte hun familiens advokat, hr. Jensen. Jeg vil overføre hele min formue til en forvaltningsfond, sagde hun med en stemme, der var ro og ukendt. Alle aktier, ejendomme, kontanter, alt. Advokat Jensen så forbløffet på hende. Fru Holm, er De sikker? Vi taler om 0,5 milliard kroner. Hvad er deres plan? Jeg har ikke brug for pengene, afbrød Sofie ham. Jeg har bare brug for at forsvinde. Og det gjorde hun. Hun forlod Charlottenlund midt om natten uden at sige farvel til nogen. Hun kørte vestpå, til en lille, afsides landsby i Vestjylland, hvor vinden altid blæste. Her købte hun et lille stykke jord under navnet Hanne Nielsen og byggede et beskedent træhus. Fra den dag eksisterede Sofie Holm, enken efter designkongen, ikke længere. I hendes sted var Hanne Nielsen, en enlig kvinde, der åbnede en lille smørbrødsbod på det lokale torv og levede fra hånden til munden af de få penge. Hun tjente fra tidlig morgen til sen aften. 5 år gik. Hanne vænnede sig til sit nye, enkle liv. Hun stod op 3:00 om natten for at bage rugbrød, røre remoulade og stege frikadeller. Når torvet åbnede, stod hun klar med sine frisk smurte stykker smørbrød. Om eftermiddagen tog hun sygearbejde ind for byens systue, og om aftenen sad hun på sin lille veranda med en kop varm te og kiggede ud over de flade, vindblæste marker. Hun talte ikke meget med andre, deltog ikke i byens sladder og holdt sig for sig selv. Folk kaldte hende Stille Hanne, en betegnelse, der var både kærlig og distanceret. Lige indtil en stormfuld efterårsaften. Hanne var på vej hjem fra toget på sin gamle cykel. Regnen piskede ned, og vinden rev i hendes tøj. Da hun cyklede forbi den gamle landsbykirke, så hun en lille by ved foden af den store granittrappe, krøbet sammen op ad en musgroet søjle for at søge ly. Først troede hun, det var en bunke gammelt tøj, nogen havde smidt. Men da hun var cyklet forbi, fik en svag bevægelse, en lyd som en spæd klynken, hendes hjerte til at standse. Hun vendte cyklen og kørte tilbage. Det var en lille dreng, ikke mere end 4 år gammel. Hans hud var blålig af kulde, tøjet var gennemblødt, og det mørke hår klistrede til panden. Læberne var lilla, og de store, mørke øjne var halvt lukket, slørede, men med en lille gnist af håb tilbage, en gnist lige så skrøbelig som det liv, der stadig klyngede sig til den lille, afpillede krop. Herregud, hviskede Hanne rystende. Hun rev øjeblikkeligt sin regnjakke af, svøbte den om drengen, trykkede ham tæt ind til sig og skyndte sig at cykle mod lægevagten. Hele vejen bad hun stille, mens hun forsøgte at overføre sin egen kropsvarme til den lille, kolde krop i sine arme. På lægevagten rystede lægen bekymret på hovedet. Han lider af hypotermi og underernæring. Han har tydeligvis været overladt til sig selv i et stykke tid. De kom i sidste øjeblik. Hanne sad på en stol i venteværelset. Regnen dryppede stadig fra hendes hår, men hun indsede det ikke. En underlig, nagende bekymring fyldte hende, som om hun netop havde været ved at miste noget uendeligt dyrebart, selvom hun kun lige havde fundet det. I dagene, der fulgte, var der ingen, der meldte et barn savnet. Politiet kunne ikke finde nogen oplysninger om drengens identitet. Han var, i ordets bogstaveligste forstand, et navnløst barn. Hanne tog en beslutning, der chokerede alle i den lille by. Jeg vil gerne adoptere ham, sagde hun til sagsbehandleren på kommunen. Sagsbehandleren så skeptisk på hende. En enlig kvinde, der levede af at sælge smørbrød. Er du sikker, Hanne? Det er ikke let at opfostre et barn alene. Jeg er sikker, sagde Hanne med en stemme, der ikke efterlod plads til diskussion. Jeg kan ikke bære tanken om, at han skal efterlades igen. Papirarbejdet blev ordnet i stilhed. Hun gav drengen navnet Kasper. Et enkelt, stærkt navn. Fordi hun håbede, han ville få et liv fyldt med klarhed og ærlighed, i modsætning til den bitterhed, han allerede havde oplevet. Fra den dag var Hannes lille træhus ikke længere stille. Der var lyden af små børnefødder, der løb over gulvet, lyden af en lille hoste, når vejret slog om, og nogle gange lyden af en dæmpet, klukken latter midt om natten, når hun fortalte eventyr med sin rolige stemme. Kasper sagde ikke meget i starten, men hans øjne ændrede sig med tiden.
Fra at være vagtsomme og bange blev de trygge og kærlige. Han knyttede sig til Hanne med en naturlighed, der ikke krævede ord. Hanne sørgede for Kasper fra morgen til aften. Hun cyklede med ham til børnehaven, senere til skolen. Hvert år ved skolestart lappede hun hans gamle skoletaske, syede den slidte skoleuniform større og lagde en lille madpakke i tasken, som altid indeholdt hans yndlingsmad, en leverpostejmad med agurk. For at have råd til at forsørge Kasper, arbejdede hun uafbrudt. Tidligt om morgenen forberedte hun smørrebrød. Om eftermiddagen syede hun for systuen. Om aftenen sad hun og strikkede huer og vanter for de lokale butikker. Der var iskolde vinternætter, hvor hun sad i skæret fra en enkelt petroleumslampe og syede til langt ud på natten for at nå en deadline. Ingen vidste, at i en gammel, aflåst skuffe lå der bankpapir med kontoudtog, der viste en saldo på flere 100 millioner kroner. Ingen vidste, at hun med et enkelt opkald kunne have sendt Kasper på den fineste privatskole og købte et slot. Men hun valgte at holde på sin hemmelighed. Hun troede fuldt og fast på, at hendes søn skulle lære at vokse op med virkeligheden, uden at støtte sig til en formue, han ikke selv havde tjent. Husk, Kasper, plejede hun at sige hver aften, før han faldt i søvn. Det vigtigste i livet er at være et ordentligt menneske. At være taknemmelig. Hvis nogen giver dig et stykke brød, når du er sulten, så glemmer du det aldrig. Og hvis du kan, så giv dobbelt igen til verden. Kasper nikkede og puttede sig ind til hende. Jeg ved det godt, mor. Jeg elsker dig. Da Kasper var 12, skete der noget, der nær havde fået Hanne til at bryde sammen i gråd foran en hel forsamling. Skolen afholdt en ceremoni for at hædre de dygtigste elever i hele kommunen. Kasper blev kaldt op på scenen for at modtage en pris som en af de 5 bedste. Hanne var mødt op, men turde ikke sætte sig på de forreste rækker. Hun stod i stedet gemt bag et stort, gammelt bøgetræ i skolegården med en lille buket markblomster i hånden og så på sin søn med tårer i øjnene. Da Kasper havde modtaget sit diplom, vendte han sig om og kiggede ud over forsamlingen. Da han fik øje på sin mor, løb han ned fra scenen, ligeglad med, om lærere eller kammerater så det. Han løb hen og kastede sig i armene på hende. Det er din skyld, jeg er dygtig, mor, sagde han med grødet stemme. Du er min rigtige mor, ikke? Ordene ramte Hanne som et lyn. Hun krammede ham tæt ind til sig og slugte de tårer, der pressede sig på. Ja, Kasper. Jeg er din mor. For længe siden var hun holdt op med at se Kasper som det barn, hun havde fundet. Han var en del af hende, en del af hendes åndedræt. Og selvom de ikke delte blod, elskede hun ham ikke mindre, end hun havde elsket Frederik, hendes biologiske søn, der for evigt sov under jorden. Årene gik. Kasper voksede op, blev en sund, rar og dygtig ung mand. Som 18-årig blev han optaget på Arkitektskolen i København, en af landets mest prestigefyldte uddannelser. Den dag han modtog optagelsesbrevet, løb han hele vejen hjem og råbte, allerede inden han nåede havelågen, mor. Jeg er kommet ind. Jeg er kommet ind på Arkitektskolen. Hanne, der sad og syede, smed nål og tråd og løb ud til ham. Kasper rakte hende brevet. Hans øjne strålede. Se, mor. Arkitektskolen. Jeg klarede det. Hanne tog imod papiret med rystende hænder. Hun læste det igen og igen, og så omfavnede hun sin søn, mens tårerne frit fik lov at løbe ned ad hendes kinder. Du er så dygtig, min dreng. Mor er så stolt af dig. Den nat kunne hun ikke sove. Hun gik ud i haven og satte sig ved den gamle brønd og græd i stilhed. Ikke af bekymring for penge, men af ren og skær bevægelse. Det forladte barn var blevet til en ung mand, på vej mod en lysende fremtid. Den dag Kasper skulle til København for at starte på studiet, pakkede Hanne omhyggeligt hans taske med tøj, hjemmebagt rugbrød, et stort glas hjemmelavet leverpostej og en rullepølse. Mor, hvorfor alt det her? Spurgte Kasper leende og kiggede på den proppede rygsæk. Alting er så dyrt i København. Det her kan du spise af i starten, så sparer du lidt. Kasper omfavnede sin mor. Jeg skal nok studere flittigt, og når jeg er færdig og får et job, så skal jeg nok forsørge dig. Så behøver du aldrig at arbejde hårdt mere. Hanne smilede og strøg ham over håret. Jeg har ikke brug for, at du forsørger mig. Jeg har bare brug for, at du lever et ordentligt liv og husker at være taknemmelig for den, der hjælper dig. Kasper nikkede. Hans øjne blev blanke. Jeg lover dig, mor. Jeg vil aldrig glemme,
hvad du har lært mig. Studielivet begyndte. I de første år ringede Kasper hjem hver aften og fortalte om forelæsninger og nye venner. Hver måned sendte han ham penge. Ikke mange, kun lige hvad hun kunne skrabe sammen fra salget af smørrebrød og syrearbejde, men nok til han kunne klare sig. Hun rørte ikke pengene på sin hemmelige konto. Hun ville have, at Kasper skulle forstå værdien af penge, der var tjent med sved og slid. Men på 3. år af studiet begyndte tingene at ændre sig. Kasper ringede sjældnere. Opkaldene blev kortere, mere forhastede. Væk var de lange, fortrolige samtaler. En aften ringede hun til ham 8:00. Han tog den ikke. Først 11:00 ringede han tilbage. Hej mor, jeg sidder i en studiegruppe. Sker der noget? Nej, jeg ville bare høre, hvordan du har det. Jeg har det fint, mor. Du skal ikke bekymre dig. Og så lagde han på. Samtalen varede under 1 minut. Hanne sad og kiggede på den tavse telefon og følte en pludselig tomhed. Men hun slog det hen. Han var jo ved at blive voksen, havde travlt med studier og venner. Det var helt normalt. På sit sidste studieår fortalte Kasper, at han havde fået en kæreste. Mor, jeg har mødt en pige. Hun hedder Cecilie, læser økonomi og er utrolig smuk. Hanne smilede. Hvor dejligt, min dreng. Hvornår tager du hende med hjem, så jeg kan hilse på hende? Det skal vi nok finde ud af. Hov, mor, forresten. Jeg mangler lidt penge denne måned. Kan du sende lidt ekstra? Jeg vil gerne tage Cecilie ud at spise på hendes fødselsdag. Hanne var stille et øjeblik, men nikkede så for sig selv. Ja, selvfølgelig. Det skal mor nok. Men brug det med omtanke, ikke? Tak, mor, du er den bedste. Hanne mødte Cecilie for første gang til jul det år. Kasper tog sin kæreste med hjem til Jylland. Cecilie var smuk og velformuleret, selvsikker i sin fremtoning. Men fra første øjeblik fornemmede Hanne en usynlig barriere imellem dem. Ikke på grund af alder, men på grund af 2 vidt forskellige livssyn. Da Cecilie trådte ind i det lille træhus, gled hendes blik kritisk rundt i stuen, og hun skjulte dårligt sin utilpashed. Hold da op, hvor er her koldt, sagde hun til Kasper, højt nok til han kunne høre det. Det er jo Jylland, skat. Vand dig til det. Cecilie trak på skuldrene og sagde ikke mere. Til middagen havde Hanne lavet alle Kaspers livretter. Stegt flæsk med persillesovs, frikadeller og hjemmelavet rødkål. Men Cecilie nippede kun til maden. Jeg er mæt, tak, sagde hun og lagde bestikket fra sig. Hanne nikkede uden et ord, men hun så, hvordan Cecilie rynkede på næsen af lugten fra de stegte flæsk. Efter jul tog Kasper og Cecilie tilbage til København. Derefter blev opkaldene fra hendes søn endnu sjældnere. Og når han endelig ringede, handlede det næsten altid om det samme. Mor, jeg mangler penge til studieafgifter. Kan du hjælpe? Mor, huslejen er steget. Jeg har brug for et tilskud. Mor, Cecilie er syg. Jeg skal købe medicin til hende. Hanne sendte altid penge. For hvert beløb hun sendte, måtte hun arbejde et par nætter ekstra, sælge endnu flere stykker smørbrød. Men hun klagede aldrig. Hun tænkte kun, at hendes søn havde det svært, og hun måtte hjælpe. Lige indtil den dag, hun modtog en sms fra Kasper. Mor, Cecilie og jeg skal giftes. Du er inviteret. Hanne læste beskeden med blandede følelser. Glæde over, at hendes søn skulle stifte familie, men også bekymring, fordi hun stadig ikke følte, hun kendte den pige, han havde valgt. Brylluppet blev holdt på et fornemt hotel i København. Hanne sad på en af de bageste rækker, iført en kjole hun selv havde syet, med en lille buket blomster i skødet. Hun smilede, men ingen så den stille sorg i hendes øjne. I løbet af hele festen hilste Cecilie kun kort på hende, før hun hurtigt vendte tilbage til sine egne venner og familie. Kasper havde travlt med at tage imod gæster, og havde ikke tid til at sidde ved sin mors bord. Hanne sad der, alene, og så sin søn le og tale med alle andre. En følelse af fremmedgørelse sneg sig ind på hende. Som om det barn, hun havde opfostret i 18 år, langsomt var ved at forvandle sig til en, hun ikke længere genkendte. Efter brylluppet blev alting værre.
Kasper og Cecilie flyttede ind i en nybygget lejlighed i Ørestad. Hanne blev i sit lille træhus i Jylland. Men nu ventede hun hver dag forgæves på et opkald, en besked. Telefonen ringede sjældent. Og når den gjorde, var det Cecilies korte, kølige stemme. Hej Hanne. Vi mangler penge til afdraget på lejligheden denne måned. Kan du overføre? Hanne, jeg skal have lavet en krone hos tandlægen. Kan du låne mig et par tusinde? Du får dem tilbage næste måned. Hanne afslog aldrig. Hun gik ind i soveværelset, åbnede den gamle trækiste og tog et par sedler frem fra den bunke, hun havde sparet op gennem årene. Men en dag spurgte hun forsigtigt Kasper, min dreng, I har begge gode jobs. Hvorfor mangler I penge hver måned? Kasper lå anstrengt og undveg spørgsmålet. Mor, vi er nygifte, der er så mange uforudsete udgifter. Du skal ikke bekymre dig. Hanne sagde ikke mere, men en uro begyndte at gnave i hende. Et år efter brylluppet besluttede han sig for at tage til København og besøge den. Hun tog en tidlig bus, med sig havde hun en kurv fyldt med hjemmebag, rullepølse og et glas syltede rødbeder. Gaver fra landet, som hun troede, de ville blive glade for. Da hun ankom, ringede hun på dørtelefonen. Cecilie åbnede. Da hun så Hanne, stivnede hun, og hendes blik faldt på kurven, før hun rynkede panden. Gud, Hanne, du kommer uanmeldt. Jeg er lige midt i hovedrengøringen. Vi får vigtige gæster i morgen. Hanne smilede forsigtigt og rakte kurven frem. Jeg har bare lidt hjemmelavet sager med til jer. Må jeg ikke komme ind og få et glas vand? Stil bare kurven her, afbrød Cecilie hende. Så kan jeg lige så godt køre dig til bussen med det samme. Vi har virkelig travlt i dag. Hanne stod som forstenet. Før hun overhovedet havde nået at sætte sig ned, blev hun gennet tilbage mod bussen som en uønsket gæst. På vejen talte Cecilie overfladisk om forretninger og ejendomspriser og flettede sig henkastet ind. Du skulle blive hjemme i Jylland og passe på dig selv. Storbyen er et hårdt sted for sådan en som dig. Hanne svarede ikke. Hun sad tavs i bilen, klemte om sin kurv, og tårerne pressede sig på. Den dag, på bussen tilbage til Jylland, indså hun en smertefuld sandhed. Hendes søn, det barn hun havde reddet fra kulden, var langsomt, men sikkert ved at glide fra hende. Et par måneder senere blev Hanne alvorligt syg med influenza. Hun hostede i en hel uge, havde høj feber og var helt afkræftet. En nabo, der så til hende, sagde, du skulle I tage op til Kasper. Han er din søn, han skal da passe på dig. Hanne tøvede i flere dage, men besluttede sig så for at tage afsted. Denne gang meldte hun ikke sin ankomst. Hun ville selv se, om der stadig var en plads til hende i hendes søns hjem. Hun pakkede et par sæt tøj i en lille kuffert, tog ingen penge med og hævede heller intet fra sin hemmelige konto. Hun ville teste noget. Hvis hun ankom uden en krone på lommen, ville hendes søn så stadig tage imod hende med åbne arme. Natbussen satte hende foran det store lejlighedskompleks ved 11-tiden om aftenen. Hun ringede på. Døren gik op. Og så faldt de ord, der som en dolk borede sig ind i hendes hjerte. Flyt hjem til Jylland, mor. Der er ikke plads til dig her. Hanne stod i elevatoren og så døren lukke. Hun græd ikke. Hun skreg ikke. Hun strammede bare grebet om sin kuffert og trådte ud af bygningen. Udenfor var natten kold og blæsende, kun 7 grader, og hun havde ikke en krone på sig. Men inden i hende var noget ved at forandre sig. Det var ikke smerte, ikke bitterhed, men en beslutning. En beslutning, hun i 18 år aldrig havde overvejet at tage. Hun ville ikke længere lade sandheden være begravet. Hun ville ikke længere lade de utaknemmelige leve i den illusion, at de kunne behandle hende som affald. Hun ville vise dem, hvem den bondekone fra Jylland, de så ned på, i virkeligheden variabel. Og prisen for utaknemmelighed er aldrig gratis. Hanne gik hele natten. Ikke fordi hun ikke havde noget sted at tage hen, men fordi hun havde brug for tid til at tænke. 18 års opofrelse. 18 års sene nattetimer og tidlige morgener. Syrearbejde, smørrebrød, afsavn. Alt sammen for at hendes søn kunne få en uddannelse. Og dette var takken. Flyt hjem til Jylland, mor. Der er ikke plads til dig her. Sætningen ekkoede i hendes hoved. Et sår, der nægtede at hele. Hun satte sig på en kold bænk i en park nær hovedbanegården
og trak sin tynde jakke tættere om sig. Vinden var isnende, men hun frøs ikke. Kulden i hendes hjerte var langt værre. Næste morgen, ved daggry, tog hun den første bus tilbage mod Jylland. Under hele den lange tur lukkede hun ikke et øje. Hun stirrede ud af vinduet på de grønne marker, der susede forbi, og tænkte. På fortiden, på nutiden, og på hvad hun nu skulle gøre. Da bussen standsede i hendes lille by, steg hun ud. Benene var stive efter den lange rejse. En bekendt sagde hende og kom ilende. Hanne, er du allerede tilbage? Blev du ikke hos Kasper? Hanne smilede et anstrengt smil, men svarede ikke. Da hun kom hjem, satte hun kufferten i et hjørne og sank sammen på gulvet. For første gang i 18 år græd hun. Ikke af selvmedlidenhed, men af en skuffelse, der sad i hver en fiber af hendes krop. En skuffelse over det barn, hun havde viet sit liv til. Men tårerne varede kun et par minutter. Hun tørrede sit ansigt, rejste sig og gik hen til det gamle træskab i hjørnet. Hun åbnede en skuffe og trak en rusten metalkasse frem. Indeni lå alle de vigtige papirer, deponeringer, aktiebeviser, dokumenter fra forvaltningsfonden. Alle sammen i navnet Sofie Holm. Det navn, hun havde begravet i 18 år. Hun kiggede på tallene. 500 millioner kroner, sandsynligvis mere med renter og udbytte. Kasper, hviskede hun, mor hader dig ikke. Men jeg kan heller ikke lade dig fortsætte med at leve sådan her. Næste morgen ringede han til advokat Jensen. Herr Jensen, det er længe siden. Jeg har brug for at tale med dem. Der var stille i den anden ende i et par sekunder. Fru Holm. Er det virkelig dem? Jeg har ikke hørt fra dem i over 15 år. Er de okay? Jeg har det fint. Men jeg har brug for deres hjælp. Alt, hvad de ønsker. Jeg vil ændre mit testamente. 3 dage senere kørte advokat Jensen hele vejen til Vestjylland for at møde Hanne. Han sad i det lille, trange træhus og kunne ikke skjule sin forbløffelse. Kvinden, der engang havde boet i et palæ, haft privatchauffør og tjenestefolk, boede nu i dette simple hus med et par gamle, slidte møbler. Fru Holm, jeg forstår det simpelthen ikke. De har en formue. Hvorfor lever de sådan her? Fordi jeg ville teste noget, afbrød han ham. Jeg ville se, om folk stadig ville behandle mig ordentligt, hvis jeg intet havde. Advokat Jensen var tavs. Hanne fortalte ham alt. Fra den dag hun fandt Kasper, til den nat hun blev smidt ud af hans lejlighed. Det barn. Jeg har opfostret ham i 18 år. Jeg har ofret alt, for han kunne få en uddannelse, for han kunne blive til noget. Og det her er, hvordan han behandler mig. Advokat Jensen sukkede dybt. Hvordan ønsker de så at ændre testamentet? Jeg vil gøre Kasper arveløs. Hele min formue skal gå til en velgørenhedsfond for forældreløse børn og ensomme ældre. Advokat Jensen stirrede på hende. Er de sikker? Det er 0,5 milliard. Jeg er sikker, nikkede Hanne. Men jeg vil ikke gøre det endnu. Jeg vil vente lidt. Vente på hvad? Jeg vil give Kasper en sidste chance. En chance for hvad? En chance for at komme til fornuft. Hvis han ændrer sig, vil jeg overveje det igen. Men hvis ikke. Hun holdt en pause, blikket fjernt. Så er der ikke mere at sige. En uge senere ringede Hannes telefon. Det var Kasper. Hej mor. Er du kommet godt hjem? Hvorfor ringede du ikke? Hanne holdt telefonen og var stille et øjeblik. Du havde travlt. Jeg ville ikke forstyrre. Hvad snakker du om? Du er da min mor. Du forstyrrer aldrig. Kaspers stemme lød usædvanligt sød. Hør, mor. Cecilie og jeg har brug for penge, ret akut. Afdraget på lejligheden forfalder, og vi mangler 50.000. Kan du sende dem? Hanne lyttede, og en isnende kulde bredte sig i hendes bryst. 50.000. Ja, jeg ved godt, det er mange penge, men jeg lover, du får dem tilbage næste måned. Vær sød at hjælpe os. Hanne lukkede øjnene. Gennem 18 år havde hun sendt Kasper utallige beløb. Hun huskede ikke det præcise tal. Men én ting vidste hun sikkerhed. Hver gang han ringede, var det for at bede om penge.
Jeg har ingen penge, sagde hun sagte. Mor, hvad siger du? Jeg siger, at jeg ingen penge har. Jeg er blevet gammel, mit helbred er ikke, hvad det har været. Jeg kan ikke sælge så meget smørbrød mere, og pengene fra sygearbejdet rækker knap nok til mad. Der var stille i den anden ende. Så lå Kasper anstrengt. Mor, du laver sjov, ikke? Du har da altid penge til mig. Jeg laver ikke sjov, afbrød Hanne. Fra nu af kan jeg ikke sende mere. I må klare jer selv. Hun lagde på. Den aften ringede hendes telefon uafbrudt. Kasper ringede. Cecilie ringede. Hun tog den ikke. 3 dage senere ringede Cecilie igen. Hanne, hvorfor tager du ikke telefonen? Vi har været så bekymrede. Hanne lå et kort, bittert grin. Bekymret for hvad? For jeg er død, så der er ikke nogen til at sende jer penge længere. Cecilie blev tavs. Hvad? Hvad mener du? Det var da slet ikke det, ja. Kære svigerdatter, sagde han langsomt, jeg har levet længe nok til at vide, hvem der er ægte, og hvem der lader som om. Jeg bebrejder dig ikke. Men jeg har heller ikke mere at give dig. Hun lagde på. Derefter var hendes telefon tavs. Intet opkald, ingen besked. Det var som om, den søn hun havde opfostret i 18 år, havde glemt hendes eksistens. 2 måneder gik. Hanne levede et stille liv i sin landsby. Hun stod stadig tidligt op, men forberedte ikke længere smørbrød til torvet. I stedet brugte hun tiden på at læse, passe sin lille have og snakke med naboerne. Men der var altid en tomhed i hendes hjerte. Hun savnede Kasper. Hun savnede de dage, hvor han som lille dreng holdt hende i hånden på vej til skole, eller når han grædende søgte trøst hos hende efter at være blevet drillet. Mor, jeg elsker dig. Jeg vil aldrig forlade dig. De ord lød nu som en hul løgn. En eftermiddag, mens Hanne sad på sin veranda, fik hun uventet besøg. Det var ikke Kasper. Det var ikke Cecilie. Det var en midaldrende, velklædt kvinde med en buket friske blomster i hånden. Undskyld, at det her Hanne Nielsen bor. Hanne kiggede op. Ja, det er det. Hvem er du? Kvinden bukkede lidt. Jeg hedder Mette. Jeg er datter af Tove nede fra den gamle gård. Jeg er lige kommet hjem for at besøge min mor, og hun fortalte mig om dig. Jeg ville gerne komme forbi og sige hej. Hanne huskede Tove. En tidligere nabo, hvis familie hun engang havde lånt penge til at købe såsæd for, uden renter og uden at kræve den tilbage. Nå, Mette. Kom der indenfor. Mette satte sig ned, og så på Hanne med et blik fuld af respekt. Hanne, jeg er kommet for at takke dig. Hvis ikke du havde hjulpet os dengang, var min familie aldrig kommet igennem den hårde vinter. Så havde jeg aldrig fået muligheden for at studere og blive filialdirektør i en bank, som jeg er i dag. Hanne så overrasket på Mette. Er du bankdirektør? Hvor er du dygtig? Ja, nikkede Mette. Men Hanne. Min mor fortalte, at du har en søn i København. Hvorfor bor du ikke hos ham? Hanne var tavs. Mette så på hende og forstod. Hanne, hvis du nogensinde har brug for noget, så ring til mig. Jeg vil gøre alt for at hjælpe dig. Hanne smilede, men sagde intet. Efter Mette var gået, sad Hanne alene i tusmørket. Hun tænkte på Kasper, og hun tænkte på Mette. 2 børn, 2 forskellige skæbner. Den ene, som hun havde opfostret i 18 år, havde vendt hende ryggen. Den anden, som hun kun havde hjulpet en enkelt gang, huskede stadig sin gæld. Livet var ironisk. En måned senere kom chokket. Advokat Jensen ringede. Fru Holm, jeg har lige modtaget information om, at Kasper og Cecilie er involveret i en bedragerisag. Hanne stivnede. Bedrageri? Hvad for noget bedrageri? Hans kone, Cecilie, har været med i et projekt med investeringer i fiktiv teknologi. De har solgt værdiløse aktier og franarret folk deres penge. Politiet er gået ind i sagen. Hanne sank sammen på en stol. Herregud. Fru Holm, for at være helt ærlig, så har Kasper nok ikke deltaget direkte. Men han har vidst, hvad hans kone foretog sig, og han har tiet.
Hvis sagen ruller, risikerer de begge fængsel. Hanne lukkede øjnene. Det barn, hun havde opfostret og undervist i 18 år, var ind på denne løbebane. Det vigtigste i livet er at være et ordentligt menneske, at være taknemmelig. De ord, hun havde indprintet i ham, var blæst væk som blade i vinden. 3 dage senere ringede Hannes telefon. Det var Kasper. Men denne gang var hans stemme ikke sød og indsmirrende. Den var rystende af panik. Mor, du må hjælpe mig. Cecilie er blevet anholdt af politiet. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hanne holdt telefonen og var tavs. Mor, jeg beder dig, jeg har brug for penge til en advokat. Hjælp mig, mor. Hvor meget har du brug for? Spurgte hun stille. 50.000. Mor, jeg tryller dig. Jeg ved godt, du ikke har mange penge, men det er alt, hvad jeg beder om. Hanne lukkede øjnene. 50.000. For hende, der ejede over 0,5 milliard, var det et ubetydeligt beløb. Men for Hanne Nielsen, smørrebrødsjomfruen, var det en formue. Jeg har ingen penge, Kasper. Mor, så ikke det. Bare 50.000. Selv den gamle bil, selv det smykke, du har gemt, selv hvad som helst. Jeg beder dig. Hør nu her, sagde Hanne langsomt. Jeg har opfostret dig i 18 år. Jeg har lært dig at være et ordentligt menneske, at kende forskel på rigtigt og forkert. Men du lyttede ikke. Du giftede dig, og du glemte din mor. Du huskede mig kun, når du manglede penge. Og nu, hvor din kone har begået en forbrydelse, ringer du igen til mig for at få hjælp. Mor. Jeg kan ikke hjælpe dig, afbrød hun ham. Ikke fordi jeg ikke har pengene, men fordi jeg ikke vil. Der var stille i den anden ende. Så brød Kasper sammen i gråd. Mor, jeg har taget fejl. Jeg ved godt, jeg har taget fejl. Bare 50.000, mor. Tilgiv mig. Hanne hørte sin søns gråd, og hendes hjerte snørrede sig sammen. Men hun vidste, at hvis hun gav efter nu, ville Kasper aldrig ændre sig. Hvis du vil have min tilgivelse, må du bevise, at du fortjener den. Hverken 50.000 eller 5 millioner. Jeg giver dig ingenting. Klar dig selv. Hun lagde på. Den nat kunne hun ikke sove. Hun sad på verandaen og kiggede op på stjernehimlen. 18 år tidligere havde hun fundet et forladt barn. Hun havde opfostret ham som sit eget, elsket ham af hele sit hjerte. Hun havde troet, at den kærlighed ville blive gengældt. Men livet var ikke, som hun troede. Det barn, hun havde ofret alt for, var nu ved at drukne i et døn af kriminalitet og utaknemmelighed. Og hun, hans mor, måtte se til med et hjerte fuld af smerte. En uge senere kom advokat Jensen på besøg. Fru Holm, jeg har nyt. Sagen mod Cecilie er blevet rejst. Kasper er blevet indkaldt til afhøring. Hanne nikkede uden at sige noget. Fru Holm, jeg må spørge dem lige ud. Har de tænkt dem at hjælpe ham? Hanne kiggede ud i horisonten. Herr Jensen, lad mig spørge dem om noget. Hvis et barn, de havde opfostret i 18 år, smed dem ud sit hjem midt om natten, kun ringede, når han manglede penge, og nu var involveret i en straffesag, ville de så hjælpe? Advokat Jensen var tavs. Jeg hader ham ikke, fortsatte Hanne, men jeg kan heller ikke blive ved med at beskytte ham. Han må selv tage ansvar for sine handlinger. Advokat Jensen sukkede. De har retorisk. Men, fru Holm, Kasper lider. Han har mistet sit job, hans kone er fængslet, banken har taget lejligheden. Han har intet tilbage. Han kan ikke engang skaffe penge til en advokat. Hanne lukkede øjnene. Så må han lære at rejse sig igen. Ligesom dengang han var et lille, forladt barn, der lå og frøs i regnen. Advokat Jensen så på hende med blik fuld af medfølelse. Fru Holm, de er den stærkeste kvinde, jeg nogensinde har mødt. Hanne smilede et trist smil. Det er ikke styrke, herr Jensen. Det er bare, fordi jeg har grædt nok. 2 uger senere modtog han et brev. Ikke fra Kasper, ikke fra advokaten, men fra en fremmed. Hun åbnede det og læste, kære fru Sofie Holm.
Jeg hedder Mikkel Jørgensen og er journalist på Jyllands-Posten. I forbindelse med min research af bedragerisagen vedrørende Cecilie Larsen, er jeg tilfældigt faldet over deres sande identitet. Jeg ved. De er enke efter afdøde direktør Lars Holm og besidder en formue på flere 100 millioner kroner. Jeg ved også, at de har levet i skjul i 18 år, og at deres adoptivsen, Kasper Nielsen, intet kender til deres fortid. Jeg ønsker at skrive en artikel om deres historie. Det vil være en historie om moderkærlighed, om opofrelse og om prisen for utaknemmelighed. Hvis de er indforstået, bedes de kontakte mig på nedenstående telefonnummer. Med venlig hilsen, Mikkel Jørgensen. Hanne læste brevet, hendes hænder rystede. Den hemmelighed, hun havde vogtet over i 18 år, var blevet opdaget. Og hvis den blev afsløret, ville Kasper få sandheden at vide. Hun sad tavs i tusmørket, fuldstændig rådvild. Hvad skulle hun gøre? Forholde sig tavs eller lade sandheden komme frem? Og hvis sandheden kom frem, hvordan ville Kasper så reagere? Når han fandt ud af, at den mor, han havde smidt på gaden, den mor han forgæves havde tikket om 50.000 kroner, i virkeligheden var god for over 0,5 milliard. Hanne læste brevet igen og igen. Mikkel Jørgensen, journalist. Hvordan havde han fundet ud af, hvem hun var? Hun lagde brevet fra sig og stirrede tomt ud i luften. 18 år. I 18 år havde hun levet som en fattig kone, der solgte smørrebrød på torvet. Og nu, på grund af sin svigerdatters kriminalitet, var hendes hemmelighed ved at blive afsløret. Hun var ikke bange for, at folk skulle opdage hendes rigdom. Hun var bange for, at Kasper skulle opdage det. Hvis Kasper fandt ud af, hun havde penge, hvad ville han så tænke? Ville han hade hende for ikke at have hjulpet ham? Eller ville han falde på knæ og tigge endnu en gang? Begge scenarier skar hende i hjertet. Næste morgen ringede han til advokat Jensen. Herr Jensen, der er en journalist ved navn Mikkel Jørgensen, som kender min historie. Kan De undersøge ham for mig? Samme eftermiddag ringede advokaten tilbage. Fru Holm, jeg har fundet ham. Mikkel Jørgensen, 32 år, retsreporter på Jyllands-Posten. Han efterforsker Cecilies bedragerisag. Under sin research opdagede han forbindelsen mellem Kasper og dem. Hvilken forbindelse? Han fandt Kaspers adoptionspapirer og fulgte sporet tilbage til dem. Sofie Holm, enke efter Lars Holm. Hanne sukkede. Hvad vil han? Som jeg forstår det, vil han skrive en eksklusiv artikel. Deres historie er sensationel. En velhavende kvinde, der lever som fattig for at opfostre et barn, som ender med at behandle hende forfærdeligt. Hvis den artikel bliver trykt, vil den skabe landsdækkende røre. Hanne var tavs i lang tid. Herr Jensen, hvad synes De, jeg skal gøre? Det er op til dem. Hvis de vil bevare deres hemmelighed, kan jeg kontakte ham og forhandle en aftale på plads, så han ikke udgiver historien. Men hvis de ønsker, at sandheden skal frem, han holdt en pause, så kan dette være en mulighed. En mulighed for hvad? En mulighed for at Kasper får sandheden at vide. Og en mulighed for at samfundet hører deres historie. Hanne svarede ikke med det samme. Hun havde brug for tid til at tænke. 3 dage senere besluttede hun sig for at mødes med journalisten Mikkel Jørgensen. De mødtes på en lille café i byen. Mikkel var en ung mand med et intelligent ansigt og skarpt, men oprigtigt blik. Tak, fordi De ville mødes med mig, sagde han. Hanne nikkede. Hvad vil De? Mikkel trak vejret dybt. Fru Holm, jeg kender deres historie. Jeg ved, hvem de er, og jeg ved, hvordan de har levet de sidste 18 år. Jeg vil gerne skrive en artikel om dem. Ikke for at udstille dem, men for at fortælle en sand historie. En sand historie. Hanne så på ham. Hvem tror De, sandheden vil hjælpe? Mikkel var stille et øjeblik. Fru Holm, jeg er selv forældreløs. Hanne stivnede. Jeg blev efterladt som spæd. Jeg voksede op på et børnehjem, uden forældre, uden familie. Jeg har kæmpet mig frem til, hvor jeg er i dag. Mikkel så hende direkte i øjnene. Da jeg hørte deres historie om en velhavende kvinde, der vælger at leve i fattigdom for at opfostre et forladt barn, blev jeg dybt rørt. Men da jeg fandt ud af, hvordan det barn har behandlet dem, kunne jeg ikke bare forholde mig tavs. Hannes blik blev blødere.
Unge mand, jeg ønsker ikke at hævne mig på Kasper. Han er min søn. Trods alt har jeg opfostret ham i 18 år. Jeg forstår, nikkede Mikkel. Men, fru Holm, dette handler ikke om hævn. Det handler om at vise samfundet prisen for utaknemmelighed. Det handler om at få andre børn til at stoppe op og spørge sig selv, om de behandler deres forældre ordentligt. Hanne var tavs. Giv mig en uge, fortsatte Mikkel. En uge til at tænke over det. Hvis de siger ja, skriver jeg artiklen. Hvis ikke, vil jeg bevare deres hemmelighed. Hanne så på den unge mand foran sig, og noget inden i hende blev vagt. Godt. En uge. Den nat kunne Hanne ikke sove. Hun lå og stirrede op i loftet og tænkte. På Frederik, hendes biologiske søn, der for evigt sov under jorden. På Kasper, hendes adoptivsen, som hun elskede som sit eget kød og blod. På 18 års opofrelse og afsavn. Og på den nat i den kolde opgang. Tårerne løb ned af hendes kinder og gjorde puden våd. Næste morgen ringede hendes telefon. Et ukendt nummer. Hallo? Mor. Mor. Det var Kaspers stemme, men den var forandret. Væk var den forhastede tone, væk var den falske sødme. Tilbage var kun hulkende gråd. Mor, jeg undskylder. Jeg undskylder så meget. Hanne klemte om telefonen. Kasper? Hvad er der galt? Jeg har ingenting tilbage, mor. Kasper græd hjerteskærende. Banken har taget lejligheden. Cecilia er i fængsel. Jeg er blevet fyret. Jeg sidder i en park og ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Hanne lukkede øjnene. Hvor er du? I parken ved Hovedbanegården. Mor, jeg undskylder. Jeg har taget fejl. Jeg vil ikke bede om penge. Jeg vil bare gerne høre din stemme. Hanne var tavs i lang tid. I sit indre så hun billedet af en 4-årig dreng, krøbet sammen i regnen, blå af kulde. Så billedet af en 12-årig dreng, der stolt viste sit diplom frem og græd i hendes arme. Så billedet af en 18-årig ung mand, der lovede at passe på hende resten af livet. Og til sidst billedet af en mand, der stod i en opgang og sagde, flyt hjem til Jylland, mor. Der er ikke plads til dig her. Kasper, sagde hun langsomt, jeg vil stille dig et spørgsmål. Svar mig ærligt. Ja, mor, jeg svarer på alt. Hvis jeg havde penge nu og gav dig dem, ville du så ændre dig? Eller ville du glemme mig igen, ligesom alle de andre gange? Kasper var tavs. Mor, sagde han med kvalt stemme, jeg tør ikke love noget. Jeg har svigtet dig så mange gange. Men mor, først nu, hvor jeg har mistet alt, forstår jeg, at det mest dyrebare, jeg havde, var dig. Da Hanne hørte de ord, kunne hun ikke holde tårerne tilbage. Bliv, hvor du er. Mor kommer. Hanne tog bussen til København samme formiddag. Under hele turen sad hun og kiggede ud af vinduet, tankerne fløj. Hun havde taget sin beslutning. Hun ville mødes med Kasper. Hun ville fortælle ham sandheden. Ikke for at straffe ham, ikke for at prale, men for at se, hvordan han ville reagere. Hvis Kasper oprigtigt fortrød, ville hun tilgive ham. Men hvis han kun faldt på knæ på grund af pengene, så ville hun endelig vide, hvilket barn hun havde opfostret. Hun ankom til København sidst på eftermiddagen. Hun steg af bussen og gik mod parken. Og der så hun ham. Kasper sad krøbet sammen på en bænk, tøjet var krøllet, skægget var ikke barberet, og ansigtet var indfaldent. Han lignede på ingen måde den elegante mand fra den dyre lejlighed. Da han så hende, rejste han sig. Mor. Han løb hen imod hende, ville omfavne hende, men stoppede sig midt i bevægelsen. Som om han ikke turde. Som om han ikke længere havde ret til at røre den mor, han havde forstødt. Mor. Du kom. Han så på sin søn, og hendes hjerte gjorde ondt. Sæt dig ned, min dreng. De satte sig på bænken. Kasper kiggede ned i jorden. Han turde ikke se på hende. Mor, jeg undskylder. Jeg ikke fortjener at være din søn. Jeg smed dig ud. Jeg glemte dig. Jeg tænkte kun på penge. Jeg er den værste søn i verden. Hanne lyttede i stilhed.
Mor, jeg beder ikke om din tilgivelse. Jeg vil bare sige, at jeg elsker dig. Jeg elsker dig virkelig. Men jeg lod pengene og Cecilie forblænde mig. Jeg fortryder det så bitterligt. Kasper brød sammen i gråd, tårerne strømmede ned af hans kinder. Hanne så på ham, smerten i hendes bryst var næsten ubærlig. Kasper, sagde hun langsomt, der er noget, jeg må fortælle dig. Kasper så op. Hvad, mor? Hanne trak vejret dybt. Ved du, hvorfor jeg ikke gav dig de 50.000 kroner? Kasper rystede på hovedet. Det var ikke, fordi jeg ikke havde dem. Hun så ham direkte i øjnene. Det var, fordi jeg ville teste dig. Kasper stirrede på hende. Teste? Mig. Kasper. Jeg er ikke Hanne Nielsen, smørrebrødsjomfruen. Kasper så uforstående på hende. Mor. Hvad taler du om? Hanne åbnede langsomt sin taske og tog en bunke guldnede papirer frem. Mit rigtige navn er Sofie Holm. For 18 år siden var jeg gift med Lars Holm, direktøren for Holm Design. Kasper tog imod papirerne med rystende hænder. Han læste. Deponeringsbeviser, aktiebeviser, fondsopgørelser. Tallene fik det til at sortne for hans øjne. 500 millioner kroner. Mor. Du har 500 millioner. Hanne nikkede. Jeg mistede min mand og min biologiske søn i en flyulykke for 18 år siden. Derefter ville jeg ikke leve mere. Jeg forlod alt og gemte mig på landet. Og så fandt jeg dig. Et lille, forladt barn i regnen. Kasper sad som lammet. Hans ansigt var kridhvidt. Jeg adopterede dig. Jeg elskede dig som mit eget barn. Jeg brugte ikke mine penge, fordi jeg ville have, at du skulle forstå værdien af ærligt arbejde. Jeg ville have, at du skulle blive til noget ved egen kraft, uden at være afhængig af penge. Kaspers tårer flød i en lind strøm. Mor. Åh, mor. Men jeg skuffede dig, fortsatte Hanne. Hendes stemme blev dæmpet. Du giftede dig og glemte din mor. Du smed mig ud midt om natten. Du huskede mig kun, når du manglede penge. Ved du, Kasper? Den nat, jeg stod i opgang, havde ikke en krone på mig. Men på min bankkonto stod der over 0,5 milliard. Kasper sank sammen og begravede ansigtet i hænderne, mens han hulkede. Mor, jeg undskylder. Jeg undskylder. Da du bad om 50.000, gav jeg dig dem ikke. Ikke fordi jeg ikke havde dem, men fordi jeg ville se, om du stadig ville huske din mor, når pengene var væk. Kasper faldt på knæ på jorden og klamrede sig til hendes ben. Mor, jeg har taget fejl. Jeg har taget så grueligt fejl. Jeg er en usel, utaknemmelig søn. Jeg fortjener dig ikke. Han så ned på sin søn, der lå for hendes fødder, og smerten skar i hende. Hun ville omfavne ham, sige, at hun tilgav ham. Men hun vidste, at hvis hun tilgav ham for let, ville han aldrig rigtig ændre sig. Rejs dig op, Kasper. Kasper blev liggende, grædende som et lille barn. Mor, jeg er ligeglad med pengene. Jeg vil bare have dig. Jeg vil bare have, at du tilgiver mig. Hanne bøjede sig ned og tog hans hånd. Kasper, svar mig på noget. Hvis jeg ingen penge havde, hvis jeg bare var den fattige Hanne Nielsen, der solgte smørrebrød, ville du så ligge på knæ og bede om min tilgivelse nu? Kasper så op på hende. Hans øjne var røde og opsvulmede. Mor. Du behøver ikke svare med det samme, sagde Hanne. Gå hjem og tænk over det. Når du har et ærligt svar, så ring til mig. Hun rejste sig og vendte sig for at gå. Kasper blev knælende tilbage, og så hendes skikkelse forsvinder i det fjerne. Hans hjerte var knust. Hanne så sig ikke tilbage. Men hendes eget ansigt var badet i tårer. Den aften tog Hanne ikke tilbage til Jylland. Hun lejede et lille værelse nær hovedbanegården og lå alene i mørket. Hun kunne ikke sove. Hun tænkte på Kaspers ansigt, da han hørte sandheden. Chokket, fortrydelsen, smerten. Men hun tænkte også på det spørgsmål, hun havde stillet ham. Hvis jeg ingen penge havde, ville du så ligge på knæ og bede om min tilgivelse? Det spørgsmål kunne Kasper ikke svare på. Og det var det, der gjorde allermest ondt.
Næste morgen ringede advokat Jensen. Fru Holm, der er noget presserende. Journalisten Mikkel Jørgensen har lige ringet. Han siger, at den uge, de bad om, er gået. Han vil gerne vide, hvad de har besluttet. Hanne var tavs. Fru Holm, hvad skal jeg sige til ham? Hun trak vejret dybt. Herr Jensen, arrangerer et møde med ham. Jeg vil tale med ham igen. De mødtes på en anden, mere stille café. Mikkel sad over for Hanne. Hans blik var forventningsfuldt. Har de truffet en afgørelse? Hanne nikkede. Jeg giver dem lov til at skrive artiklen. Mikkels øjne blev store. Mener de det virkelig? Men på én betingelse. Hvilken betingelse? Jeg skal se artiklen, før den bliver trykt. Og de må ikke skrive noget, der er unødigt krænkende over for Kasper. Han er min søn. Trods alt ønsker jeg ikke, at han bliver fuldstændig udstødt af samfundet. Mikkel nikkede. Jeg forstår. Jeg vil skrive en fair og balanceret artikel. Han er så på den unge mand. Unge mand, jeg siger ikke ja for at få hævn. Jeg siger ja, fordi jeg vil have, at Kasper skal se sin egen historie fortalt gennem andres øjne. Måske vil han så bedre forstå, hvad han har gjort. Mikkel bukkede. Tak, fru Holm. Jeg skal gøre mit bedste. 3 dage senere udkom artiklen. Overskriften lød: Multimillionæren, der levede som fattig for sin søn, smidt på gaden midt om natten. Artiklen skabte en mediestorm. Inden for 24 timer blev den delt 100.000vis af gange på sociale medier. Folk diskuterede, debatterede og rasede. De fleste var på Hannes side. De kaldte hende Danmarks stærkeste mor. De fordømte Kasper og kaldte ham utaknemmelig og hjerteløs. Men nogle stillede også spørgsmålet: hvorfor havde hun holdt sin rigdom hemmelig i 18 år? Hvorfor havde hun ikke fortalt sandheden fra starten? Hanne var ligeglad med den offentlige mening. Hun var kun interesseret i én ting: hvordan ville Kasper reagere? Svaret kom samme aften. Hendes telefon ringede. Det var Kasper. Mor. Hans stemme var svag, som en døende mands. Jeg har læst artiklen. Hele landet hader mig. De kalder mig den værste søn i Danmark. Hanne var tavs. Mor, jeg bebrejder dig ikke. Jeg ved, du havde dine grunde. Men mor, jeg kan ikke klare det mere. Jeg vil bare dø. Hanne får op. Hvad siger du? Jeg står på Langebro. Jeg vil springe. Mor. Hanne sprang op, hendes hjerte hamrede. Kasper, gør ikke noget dumt. Bliv hvor du er, jeg kommer. Mor, jeg undskylder. Jeg er en ussel søn. Jeg fortjener ikke at leve. Kasper, hør på mig, skreg Hanne. Hvis du dør, så dør jeg også. Vil du have, at din mor skal dø? Der var stille i den anden ende. Hør her, sagde Hanne hurtigt, hendes stemme rystede. Jeg har allerede tilgivet dig. Jeg hader dig ikke. Jeg vil bare have, at du ændrer dig. Gør ikke noget dumt. Bliv hvor du er, jeg er der lige om lidt. Kasper hulkede. Mor. Tilgiver du mig virkelig? Ja. Jeg tilgiver dig. Du er min søn. Jeg vil aldrig svigte dig. Mens hun talte, løb han ud på gaden og vinkede en taxa an. Langebro. Hurtigt. Bilen kørte med fuld fart gennem natten. Hanne sad med telefonen i et jerngreb og talte uafbrudt til Kasper. Min dreng, gør ikke noget dumt. Mor er på vej. Jeg er der lige om lidt. Kasper sagde ikke noget, man kunne kun høre hans kvalte gråd. Et kvarter senere standsede taxaen ved broen. Hanne sprang ud og løb mod midten af broen. Og der så hun ham. Han stod yderst på rigværket, kroppen lænet ud over det mørke vand. Kasper. Hanne løb hen og greb fat i ham, rev ham ind fra kanten. Min dreng, forlad mig ikke. Kasper sank sammen i hendes arme, grædende som et lille barn. Mor. Åh mor, jeg undskylder.
De to stod og omfavnede hinanden midt på broen. Tårerne blandede sig. Folk standsede og kiggede, men ingen sagde noget. De så kun en gammel mor, der klyngede sig til sin søn, som om hun var bange for, at han ville forsvinde for evigt, hvis hun slap. Kasper, sagde han igennem tårerne, jeg har ikke brug for din taknemmelighed. Jeg har ikke brug for dine penge. Jeg har bare brug for, at du lever. Du lever af alt, hvad jeg ønsker. Kasper krammede hende tæt. Mor, jeg lover det ikke. Fra i dag vil jeg ændre mig. Jeg vil starte forfra. Jeg vil aldrig svigte dig igen. Hanne sagde intet. Hun holdt bare om sin søn, mens tårerne fortsatte med at strømme. Den nat sad mor og søn på en bænk ved kajen og talte til den lyse morgen. Kasper fortalte alt. Om sit ægteskab med Cecilie, om det konstante pres for at tjene flere penge, om hvordan han langsomt var blevet opslugt af en verden af materialisme og status. Mor, Cecilie sagde, at du var en byrde. Hun sagde, at vores liv aldrig ville blive til noget, hvis du boede hos os. Og jeg lyttede til hende. Jeg smed dig ud. Jeg er den største idiot i verden. Hanne sukkede. Kasper, jeg bebrejder hende ikke. Jeg er bare ked af det. Jeg opfostrede dig i 18 år. Jeg troede, du havde lært at værdsætte familiebånd. Men du valgte at tro mere på din kone end på din mor. Kasper bøjede hovedet. Jeg ved det, mor. Fra nu af vil jeg aldrig lade nogen komme imellem os. Hanne smilede og strøg ham over håret. Du behøver ikke love noget. Du skal bare gøre det. Kasper nikkede. Ja, mor. Jeg skal bevise det for dig. Næste morgen ringede advokat Jensen. Fru Holm, der er nyt i sagen. Cecilie er blevet idømt 8 års fængsel for groft bedrageri. Hanne nikkede. Og Kasper? Kasper bliver ikke retsforfulgt. Der var ingen direkte beviser mod ham. Men han har mistet alt. Lejligheden, bilen, jobbet. Han har intet tilbage. Hanne var tavs i lang tid. Herr Jensen, jeg vil gerne bede dem om en tjeneste. Selvfølgelig. Jeg vil gerne oprette en fond for Kasper. Hver måned skal fonden udbetale ham et beløb, der er lige præcis nok til at leve for. Ikke for meget, ikke for lidt. Nok til at han ikke sulter, men ikke nok til at han kan leve i luksus. Advokat Jensen var overrasket. De vil stadig hjælpe ham. Han er min søn, sagde Hanne. Uanset hvad han har gjort, kan jeg ikke bare lade ham i stikken. Men jeg vil heller ikke give ham for meget. Han skal lære at stå på egne ben. Advokat Jensen nikkede. Jeg forstår. Jeg skal sørge for det. En uge senere fulgte Kasper med sin mor hjem til Jylland. Han trådte ind i det lille træhus, hvor hun havde boet i 18 år. Han så sig omkring, og tårerne begyndte at løbe. Mor. Du har boet her i alle de år, og jeg anede det ikke. Jeg troede, du var fattig. Jeg troede, du havde brug for min hjælp. Men i virkeligheden var du 1000 gange rigere end mig. Hanne smilede. Rig eller fattig er ikke det vigtige, min dreng. Det vigtige er, hvordan vi lever vores liv. Kasper faldt på knæ foran hende. Mor, lad mig blive her hos dig. Jeg har ikke brug for penge. Jeg har ikke brug for en dyr lejlighed. Jeg har bare brug for at være sammen med dig. Hanne så på sin søn med blanke øjne. Er du sikker? Livet her er hårdt. Der er ingen luksus, ingen bekvemmeligheder. Jeg er sikker, nikkede Kasper. Jeg vil starte forfra. Jeg vil lære at leve, som du har levet. Ved hjælp af mine egne hænder, min egen sved. Hanne så længe på ham. Så smilede hun, mens tårerne løb ned ad hendes kinder. Godt. Bliv hos mig. Fra den dag begyndte Kasper et nyt liv. Han var ikke længere den smarte arkitekt. Han var en almindelig mand, der boede i et lille træhus med sin gamle mor. Han stod op 4:00 hver morgen og hjalp med at lave mad. De var begyndt at lave traditionelle, danske retter, som de solgte fra en lille madvogn på torvet. I starten var Kasper klodset. Han kunne ikke finde ud af at stege en frikadelle uden at brænde den på. De første par portioner måtte smides ud.
Mor, undskyld, jeg ødelægger det hele. Hanne lå og viftede det væk. Pyt med det. Alle skal lære. Du skal nok få styr på det. Kasper bed tænderne sammen og fortsatte. Efter en uge kunne han lave en hæderlig portion boller i karry. Efter 2 uger fulgte han med sin mor på torvet for at sælge mad. Det var første gang i sit liv, han stod på et marked og tog imod småpenge for en måltid mad. Han var flov og turde ikke se folk i øjnene. Varme frikadeller. Hjemmelavet agurkesalat, råbte Hanne. Kasper stod ved siden af og kiggede ned i jorden. En gammel kunde så nysgerrig på ham. Nå, Hanne, hvem er den unge mand? Hanne smilede. Det er min søn. Han er flyttet hjem for at bo hos mig. Kunden mønstrede Kasper fra top til tå. Nå. Jeg hørte, han var arkitekt i København. Hvad laver han så her og sælger mad? Kasper blev rød i hovedet og vidste ikke, hvad han skulle svare. Hanne svarede for ham. Han ville gerne være tæt på sin mor. Livet i storbyen er kompliceret. Kunden nikkede og spurgte ikke mere. Men Kasper vidste, at hele byen slagede om ham. Artiklen var gået viralt. Alle kendte historien om den utaknemmelige søn, der havde smidt sin multimillionær mor på gaden. Selvom Hanne intet sagde, genkendte folk ham. De foragtfulde blikke, hvisken bag hans ryg, de spidse kommentarer. Kasper udholdt det hele. Han vidste, han havde fortjent det. En måned gik, og Kasper vendte sig langsomt til sit nye liv. Tidligt op om morgenen, lave mad, hjælpe sin mor med sygearbejde om eftermiddagen, og om aftenen sad de på verandaen og talte sammen. Et simpelt, men fredfyldt liv. Lige indtil den eftermiddag, hvor der kom uventet besøg. Hanne sad og syede, da hun hørte en stemme kalde ude fra vejen. Er der nogen hjemme? En fremmed kvindestemme. Hanne gik ud og så en midaldrende kvinde stå ved havelågen. Hun var elegant klædt, håret var sat, og hun bar en dyr mærkevaretaske. Hvem er de? Spurgte Hanne. Kvinden så på hende med et arrogant blik. Jeg er fru Møller. Cecilies mor. Jeg er kommet for at tale med Kasper. Hanne stivnede. Cecilies mor. Kvinden, der havde født den svigerdatter, hun afskyede. Hvad vil de her? Fru Møller trådte ind i haven, uden at være blevet inviteret. Jeg vil tale med Kasper. Min datter sidder i fængsel på grund af ham. Han burde tage sit ansvar. Hanne rynkede brynene. Cecilie sidder i fængsel, fordi hun har begået bedrageri. Det har intet med Kasper at gøre. Intet at gøre. Fru Møller lå hånligt. Hvis Kasper ikke havde forladt hende og var løbet tilbage til dig, var min datter aldrig endt der. Han er hendes mand. Han skulle jo have beskyttet hende. Hanne mærkede vreden koge i sig. Hvad bilder de dem ind? Deres datter er en kriminel. I stedet for at opdrage hende, kommer de her og giver andre skylden. Fru Møllers øjne lynede. Tal ikke sådan til mig. Tror de kan sige hvad som helst, bare fordi de er god for 0,5 milliard. Lad mig fortælle dem noget. Det er deres skyld, at min datter er, hvor hun er. Hvis de ikke var dukket op og havde ødelagt deres familie, var det aldrig sket. Kasper kom løbende ud fra huset, bleg i ansigtet. Fru Møller, hvad snakker de om? Min mor har ikke gjort noget galt. Fru Møller vendte sig mod Kasper. Det er en osling. Du er gift med min datter, og du svigter hende, når hun har det allersværest. Ved du, hvor hårdt hun har det i fængsel? Kasper bed tænderne sammen. Cecilie har begået en forbrydelse, og det må hun tage straffen for. Jeg har ikke forladt hende, jeg er bare flyttet hjem til min mor. Hjem til din mor. Fru Møller lå foragtfuldt. Du er flyttet hjem, fordi din mor er rig. Du fandt ud af, hun havde en formue, og så faldt du på knæ og bad om tilgivelse. Tror du, jeg er dum? Kasper stod som ramt af et lyn. Ordene skar ham i hjertet. Hanne trådte frem, hendes stemme var iskold. Fru Møller, lad mig gøre en ting klart. Kasper flyttede hjem til mig, før han vidste, jeg havde penge. Han bad om min tilgivelse, da han troede, jeg var en fattig, gammel kone.
Så lad være med at fordreje sandheden. Frue Møller fnøs. Hvem vil? Måske har I to aftalt det hele. Måske er det hele bare et stort skuespil. Han så på frue Møller med et blik fuld af medlidenhed. Fru, jeg forstår godt, de er ked af det på deres datters vegne. Men lad være med at give andre skylden. Deres datter er kriminel. Det er fakta. Hvis de vil hjælpe hende, så hør en advokat i stedet for at komme her og skabe problemer. Frue Møller bed tænderne sammen. Godt. Bare vent. Jeg er ikke færdig med jer. Hun vendte sig og gik, lyden af hendes høje hæle ekkoede på grusstien. Kasper så efter hende, hans ansigt var kridhvidt. Mor, undskyld. Det er min skyld, at du bliver svinet til. Hanne viftede det væk. Pyt med det. Jeg er vant til det. Men en stille uro havde sneget sig ind i hende. Frue Møller var ikke typen, der gav op så let. Hvad ville hendes næste træk være? Svaret kom en uge senere. Frue Møller sagsøgte Kasper for at have svigtet sin kone i en svær tid, og for at have påført hende alvorlig følelsesmæssig skade. Advokat Jensen ringede. Fru Holm, situationen er ikke god. Frue Møller forsøger at trække Kasper ind i Cecilies sag. Hun vil bevise, at Kasper har et medansvar for Cecilies handlinger. Hanne lyttede, og hendes hjerte blev tungt. Herr Jensen, har din sag? Ikke en stærk en. Men frue Møller har penge og forbindelser. Hun kan trække sagen i langdrag og udmatte Kasper både mentalt og økonomisk. Hvad gør vi? Fru Holm, jeg har et forslag. Men de skal tænke dem godt om. Hvad er det? Offentliggør deres fulde formue. Lad samfundet vide, at de har de økonomiske midler til at forsvare Kasper juridisk. Så vil frue Møller ikke turde gå for vidt. Hanne var tavs. Offentliggøre sin formue. Det betød, at hun ikke længere kunne være Hanne Nielsen. Det fredfyldte liv, hun havde levet i 18 år, ville være forbi. Men hvis hun ikke gjorde det, ville Kasper skulle igennem en lang og opslidende retssag. Godt, nikkede Hanne. Jeg er indforstået. 3 dage senere blev der udsendt en pressemeddelelse. Fru Sofie Holm, også kendt som Hanne Nielsen, offentliggjorde hermed sin formue på 500 millioner kroner, bestående af aktier, ejendomme og kontanter. Hun meddelte samtidig, at hele formuen ved hendes død ville tilfalde en velgørenhedsfond, med undtagelse af en andel, der var øremærket hendes adoptivsøn, Kasper Nielsen. Nyheden skabte endnu en mediestorm. Folk kunne ikke fatte, at den gamle kone fra Jylland var så rig. Men det, der rørte folk mest, var hendes afsluttende bemærkning: jeg har ikke brug for penge. Jeg har kun brug for, at min søn lever et ordentligt liv. Hvis han gør det, er jeg villig til at give ham alt. Hvis ikke, vil jeg lade mine penge gå til forældreløse børn og ensomme ældre, som virkelig har brug for dem. Da fru Møller læste nyheden, blev hun bleg. Hun havde ikke forventet så dristigt et træk fra Hanne. Hvis hun fortsatte retssagen nu, ville hun blive offentlighedens fjende nummer 1. Hvem ville støtte en mor, der forsøgte at skade sin svigersøn for at beskytte sin kriminelle datter? Frue Møller var tvunget til at trække sit sagsanlæg tilbage. Men hun gav ikke op. En uge senere modtog Kasper et opkald. Fra Cecilie. Kasper, jeg er nødt til at tale med dig. Kasper stivnede. 3 år. Der var gået 3 år, siden han sidst havde set Cecilie i fængslet. Hvor er du? Jeg er i fængslet. Jeg har fået lov til at ringe. Vil du ikke nok komme og besøge mig? Kasper var tavs. Han vidste ikke, hvad han skulle gøre. Cecilie var hans kone. Uanset hvad hun havde gjort, var de stadig lovformeligt gift. Men han vidste også, at det var Cecilie, der havde overtalt ham til at smide sin mor ud. Kasper, jeg beder dig. Cecilies stemme var grådkvalt. Jeg har taget fejl. Jeg vil bare gerne se dig en enkelt gang. Kasper sukkede. Godt. Jeg kommer. Dagen efter tog Kasper til fængslet. Cecilie sad over for ham, adskilt af en glasrude. Hun var blevet tyndere, ansigtet var indfaldent, og der var mørke rande under øjnene. Kasper.
Har du det godt? Cecilie smilede et trist smil. Jeg har det forfærdeligt. Livet herinde er et helvede. Jeg fortryder alt. Kasper så på sin kone med blandede følelser. Hvad fortryder du? Bedrageriet, eller er du smed min mor ud? Cecilie bøjede hovedet. Jeg fortryder det hele. Jeg tog fejl. Jeg skulle aldrig have lyttet til min mor. Jeg skulle aldrig have behandlet din mor så dårligt. Hvis jeg kunne gøre det om, ville jeg gøre alting anderledes. Kasper lå et kort, bittert grin. Hvad nytter det at sige nu? Min mor blev såret, jeg mistede alt, og du sidder her. Cecilie begyndte at græde. Kasper, jeg beder dig, forlad mig ikke. Bed din mor om at hjælpe mig. Hun har jo penge. Hun kan hyre en god advokat, så kan jeg måske få nedsat min straf. Da Kasper hørte det, blev hans ansigt iskoldt. Hvad siger du? Kasper, din mor er god for 500 milliarder. Hvad betyder det for hende at hjælpe mig lidt? Jeg er din kone. Jeg er hendes svigerdatter. Stop. Kasper bankede i bordet. Du er hendes svigerdatter. Kan du ikke huske, hvordan du behandlede hende? Du kaldte hende bondekonen fra Jylland. Du fik mig til at smide hende ud midt om natten. Og nu har du den frækhed at bede hende om hjælp. Cecilie græd endnu højere. Kasper, jeg har jo sagt, jeg har taget fejl. Jeg vil ikke sidde i fængsel så længe. Jeg er bange. Kasper så på sin kone, og al varme forsvandt fra hans hjerte. Han huskede de forgangne år, huskede hvordan Cecilie havde forandret ham, gjorde ham fra en kærlig søn til en utaknemmelig usling. Han huskede, hvordan hun havde set ned på hans mor, betragtet hende som en byrde. Og nu, hvor hun selv var i knibe, ville hun igen udnytte hans mor. Cecilie, sagde Kasper langsomt, jeg vil ikke bede min mor om at hjælpe dig. Ikke fordi jeg ikke har ondt af dig. Men fordi du er nødt til at tage ansvar for, hvad du har gjort. Cecilie stirrede på ham. Mener du det? Ja. Kasper rejste sig. Klar dig selv. Jeg kan ikke hjælpe dig. Han vendte sig og gik. Bag sig hørte han Cecilie skrig. Kasper, forlad mig ikke. Kasper. Han standsede ikke. Tårerne løb ned ad hans kinder, men han så sig ikke tilbage. Den aften sad Kasper på verandaen, fuldstændig tom indeni. Hanne kom ud med en kop varm te. Du har set hende, ikke? Kasper nikkede. Hvad sagde hun? Kasper var tavs i lang tid. Hun bad mig om at bede dig om hjælp. Hun ville have, at du skulle hyre en advokat til hende. Hanne var ikke overrasket. Hvad svarede du? Jeg sagde nej. Hanne så på sin søn, hendes blik blev blødt. Har du ikke ondt af hende? Kasper bøjede hovedet. Jo. Men jeg ved, at hvis jeg hjælper hende nu, vil hun aldrig ændre sig. Ligesom mig. Hvis du var blevet ved med at give mig penge, havde jeg aldrig forstået deres værdi. Hanne smilede. Du er blevet voksen, min dreng. Kasper så op på sin mor. Mor, tak. Hvis ikke det var for dig, ved jeg ikke, hvor jeg ville være i dag. Hanne strøg ham over håret. Du behøver ikke takke mig. Du skal bare leve et ordentligt liv. 2 måneder gik. Livet i den lille by faldt til ro. Kasper lærte mange ting. Han lærte at lave mad, at sy, at dyrke grøntsager, at passe sin gamle mor. Han var ikke længere en succesfuld arkitekt, men han følte en fred, han aldrig havde kendt før. En dag fik de besøg. Det var Mette, bankdirektøren, datteren af den gamle nabo. Hanne, jeg har noget, jeg gerne vil drøfte med dig. Hanne bød Mette indenfor. Hvad er det, min pige? Mette så alvorligt på hende. Hanne, jeg ved, du har tænkt dig at testamentere din formue til velgørenhed. Jeg vil gerne komme med et forslag. Hvilket forslag? Jeg vil foreslå, at du opretter en fond, der giver legater til forældreløse børn. En fond, der kan hjælpe børn uden forældre med at få en uddannelse, ligesom jeg fik chancen for. Hannes øjne lyste op. Det er en fantastisk idé.
Men hvem skulle administrere sådan en fond? Mette kiggede over på Kasper, der stod ude i haven. Jeg tror, Kasper ville være den rette til det. Kasper hørte sit navn og blev forskrækket. Hvordan skulle jeg kunne det? Mette smilede. Kasper, du er arkitekt. Du har en uddannelse. Du har selv oplevet modgang. Du forstår værdien af at få hjælp. Du er den perfekte kandidat. Han så på sin søn med et blik fuld af håb. Kasper, hvad siger du? Kasper var tavs i lang tid. Han tænkte på sig selv, et forladt barn, der var blevet opfostret af en kærlig mor. Han tænkte på alle de andre børn derude, som ikke var så heldige som ham. Jeg er med, nikkede Kasper. Jeg gør det. Hanne smilede, mens tårerne løb ned ad hendes kinder. Godt, min dreng. Mor tror på dig. En måned senere blev Sofieholm-fonden officielt stiftet. Navnet blev valgt for at ære alt det, Hanne havde været igennem. Kasper blev fondens direktør. Han arbejdede ulønnet og dedikerede al sin tid til at finde og hjælpe forældreløse børn i nød. Det første år hjalp fonden 50 børn med at komme i skole. Det andet år var tallet steget til 100. Det tredje år var fonden en af de mest anerkendte velgørenhedsorganisationer i regionen. Kasper var forandret. Han var ikke længere en mand, der kun tænkte på at bede sin mor om penge. Han var blevet et aktiv for samfundet, respekteret af alle. Og vigtigst af alt, han var blevet den søn, Hanne altid havde drømt om. En aften sad mor og søn på verandaen og kiggede op på stjernerne. Mor, der er noget, jeg gerne vil sige. Hvad er det, min dreng? Kasper vendte sig mod sin mor. Jeg vil gerne takke dig. Ikke fordi du har penge. Ikke fordi du har givet mig et godt liv. Men fordi du ikke gav op på mig. Hanne var tavs. Jeg ved, at dengang jeg smed dig ud, kunne du have hadet mig. Du kunne have ladet mig sejle i min egen sø. Men det gjorde du ikke. Du tilgav mig. Du gav mig en ny chance. Hanne strøg ham over håret. Fordi du er min søn. Uanset hvad du gør, vil jeg aldrig kunne give op på dig. Kasper omfavnede sin mor. Jeg elsker dig. Jeg vil blive hos dig resten af livet. Hanne smilede. Tårerne trillede ned af hendes kinder. Jeg elsker også dig. Den nat lå han i sin seng og kiggede op i loftet. En følelse af fredfyldthed, hun ikke havde kendt længe, fyldte hende. 18 år tidligere havde hun fundet et forladt barn. 18 år senere var det barnet hendes stolthed. Livet havde sine op- og nedture, men én ting ændrede sig aldrig, moderkærligheden. Hanne lukkede øjnene og smilede. Uanset hvor meget hun havde mistet, havde hun vundet det mest dyrebare af alt. En søn, der havde fundet tilbage. Og et liv uden fortrydelse. 3 år senere havde Sofieholm-fonden hjulpet over 300 forældreløse børn. Kasper arbejdede ufortrødent og rejste rundt til de fjerneste afkroge af landet for at finde børn, der havde brug for hjælp. Han var ikke længere arkitekt, men han byggede noget, der var langt vigtigere, håb i skæbner, der var ved at gå i stykker. En morgen, mens Kasper var ved at pakke til en rejse, ringede hans telefon. Et ukendt nummer. Hallo? Kasper, det er Cecilie. Kasper stivnede. Der var gået lang tid. Jeg er blevet løsladt. Før tid, på grund af god opførsel. Kasper var tavs. Kasper, jeg vil ikke bede dig om noget. Jeg vil bare sige undskyld. Undskyld til dig, og undskyld til din mor. Cecilies stemme var forandret, rystende. Jeg ved, jeg ikke fortjener tilgivelse. Men jeg vil bare have, du skal vide, at jeg har tænkt meget i de her 3 år. Jeg forstår, hvor jeg tog fejl. Kasper sukkede. Hvad vil du gøre nu? Jeg tager hjem til min mormor. Jeg vil starte forfra. Jeg tør ikke bede dig om at tage mig tilbage. Jeg håber bare, du ikke hader mig. Kasper lukkede øjnene. Jeg hader dig ikke, Cecilie. Jeg er bare ked af det. Der var stille i den anden ende. Tak, Kasper. Pas godt på dig selv. Cecilie lagde på. Kasper stod med en tung følelse i brystet.
Han vidste ikke, om han skulle være glad eller trist. Kvinden, der engang var hans kone, som havde fået ham til at begå sit livs største fejl, havde nu udstået sin straf. Og han havde udstået sin. Nu måtte de begge videre. Samme aften fortalte han sin mor om opkaldet. Hanne lyttede uden at sige noget. Mor, hader du Cecilie? Hanne rystede på hovedet. Jeg hader ingen. Hvad skulle det nytte? Hun har betalt sin gæld. Jeg håber, hun får et godt liv. Kasper så på sin mor med beundring. Du er et utroligt godt menneske, mor. Jeg ved ikke, hvordan jeg nogensinde skal kunne gengælde alt det, du har gjort. Hanne smilede. Du lever et ordentligt liv. Er gengældelse nok for mig? Et år senere skete der noget uventet. Hanne fik en hjerneblødning. Hun sad og syede, da hun pludselig faldt om. Kasper fandt hende og fik hende akut på hospitalet. I 3 døgn vågede han ved hendes seng. Han holdt hendes hånd og bad uafbrudt. Mor, forlad mig ikke. Jeg beder dig. Hanne lå med lukkede øjne, uden at reagere. På 4. dag slog hun øjnene op. Kasper. Er det dig? Kasper brød sammen i gråd. Mor. Du er vågen. Du gjorde mig så bange. Hanne forsøgte at smile. Jeg dør ikke så let. Der er stadig så meget, der skal gøres. Kasper klemte hendes hånd. Mor, fra nu af bliver jeg hos dig hver dag. Jeg tager ingen steder. Hanne rystede svagt på hovedet. Nej. Du må ikke opgive dit arbejde for min skyld. De børn har brug for dig. Men mor, jeg har også brug for dig. Hanne så på sin søn med et blidt blik. Min dreng, at jeg har fået lov at opleve dette, er nok for mig. Jeg har dig ved min side. Jeg har en fond, der hjælper så mange børn. Hvad mere kan jeg ønske mig? Kasper græd uden at kunne sige et ord. Efter hjerneblødningen var Hannes helbred svækket. Hun kunne ikke længere lave mad eller sy som før. Hun sad for det meste på verandaen og så ud over den lille hag, mens Kasper passede hende. En aften kaldte hun ham til sig. Min dreng, der er noget, jeg vil sige. Hvad er det, mor? Hanne tog hans hånd. Jeg har ændret mit testamente. Hele min formue skal deles i 2, halvdelen til fonden, halvdelen til dig. Kasper rystede på hovedet. Mor, jeg har ikke brug for pengene. Giv det hele til fonden. Hanne smilede. Jeg ved, du ikke har brug for dem. Men jeg vil gerne give dem til dig. Ikke for, at du skal bruge dem på dig selv, men for, at du kan fortsætte mit arbejde. Brug pengene til at hjælpe endnu flere mennesker. Kasper bøjede hovedet. Ja, mor. Jeg forstår. Der er også en anden ting, sagde Hanne. Jeg vil gerne have, du stifter familie. Kasper så overrasket op. Mor, hvad siger du? Du er over 30 år nu. Jeg vil gerne se dig med en kone og børn, før jeg lukker mine øjne. Kasper var tavs. Han havde ikke tænkt på den slags. Efter alt det, der var sket med Cecilie, troede han ikke længere på ægteskabet. Mor. Jeg presser dig ikke, sagde Hanne. Men jeg vil have, du skal vide, at ikke alle kvinder er som Cecilie. Der er mange gode piger derude. Luk ikke dit hjerte på grund af en enkelt dårlig oplevelse. Kasper nikkede. Ja, mor. Jeg vil tænke over det. Et halvt år senere mødte Kasper Mette. Ikke for første gang, men for første gang så han hende med andre øjne. Mette kom stadig jævnligt og besøgte Hanne og hjalp til med arbejdet i fonden. Hun var godhjertet, oprigtig og vigtigst af alt. Hun respekterede hans mor som sin egen. En aften sagde Kasper til sin mor, Mor, jeg vil gerne spørge dig om noget. Hvad er det? Jeg overvejer at lære Mette bedre at kende. Hanne smilede, hendes øjne lyste. Den sætning har jeg ventet længe på at høre. Et år senere blev Kasper og Mette gift. Et simpelt bryllup, kun med den nærmeste familie og venner. Ingen stor fest, ingen dyr karet, kun 2 mennesker, der elskede hinanden. Og en gammel mor, der sad på forreste række og græd af glæde. Mor, tak.
Kasper knælede foran sin mor. Hvis ikke det var for dig, var jeg her ikke i dag. Hanne strøg ham over håret, hendes stemme rystede. Min dreng, det er mig, der takker dig. Du gav mig en grund til at leve. 2 år efter brylluppet fødte Mette deres første barn. En sund og velskabt dreng. Kasper tog barnet i sine arme og bar det hen til Hanne. Mor, her er dit barnebarn. Hanne rakte rystende sine arme ud. Hun tog den lille i favnen, og tårerne løb ned ad hendes rynkede kinder. Mit barnebarn. Hvor er han smuk? Mor, må jeg kalde ham Lars? Hanne stivnede. Lars. Navnet på hendes afdøde mand. Et navn, hun havde båret i sit hjerte i så mange år. Mener du det? Ja, nikkede Kasper. For at ære far. Jeg vil, han var den største sorg i dit liv. Jeg vil have, at hans navne lever videre i dig. Hanne krammede det lille barn og hulkede. Tak, min dreng. Tak. Den nat lå han i sin seng og kiggede op i loftet. Hun tænkte 20 år tilbage, da hun mistede sin mand og søn, da hun troede, livet var slut. Hun tænkte på det forladte barn i regnen, det barn hun havde opfostret som sit eget. Hun tænkte på de hårde år, på smerten, på skuffelserne. Og hun tænkte på i dag, hvor hun havde en kærlig søn, en god svigerdatter og et barnebarn ved navn Lars. Hendes liv var fuldendt. Hun smilede og lukkede øjnene. Hun vidste, at uanset hvad morgendagen bragte, havde hun intet at fortryde. Fordi hun havde levet et liv, der var værd at leve. Fordi hun havde elsket og var blevet elsket. Fordi hun havde bevist, at moderkærlighed ikke kræver blodets bånd, kun et hjerte, der er villig til at ofre sig, og et barn, der er villig til at vende om. Og det er det mest dyrebare, et menneske kan opnå. Historien om Hanne og Kasper er slut, men den lærer, den efterlader, vil altid bestå. Der findes ingen kærlighed, der er større end en mors. En mor kan ofre alt, udholde alt, tilgive alt, kun for sit barn. Men den kærlighed er ikke uendelig. Vent ikke, til du har mistet den, før du lærer at værdsætte den. Vent ikke, til du ligger på knæ og beder om tilgivelse, før du indser dine fejl. Forældre har ikke brug for vores rigdom. De har bare brug for et opkald, et besøg, et fælles måltid, jeg elsker dig. Disse små ting er nogle gange mere værd end alle verdens penge. Hvad synes du? Er det vigtigste i livet taknemmelighed eller tilgivelse? Skriv din mening i kommentarfeltet nedenfor. Og hvis denne historie har rørt dig, så del den med dine venner og glem ikke at abonnere på vores kanal for flere historier, der går lige i hjertet. Tak fordi du så med.